Da jeg så begyndte at lave musik i den slutte 90'erne og 00'erne, der var hele den her gangster- og battle-kultur ligesom kommet til Danmark, og det galt om at fortælle, hvor farlig man var, og man var den bedste til alting. Og jeg var som sagt inspireret af de der West Coast-rappers. Jeg så sådan her ud i Altså, jeg lever op til de fleste navn. Jeg havde bandana på, som Tupac han havde. Jeg havde FUBU-trøje på, som var det rigtige hiphop-mærke. Jeg ved så ikke, hvad du laver. Hvorfor tuber i mine hænder? Det er godt, det er Anders. Det er da skuffet, det ikke er to ord. Det er ikke meget en to. Ja, det kan sige. Jeg har ingen idé om, hvorfor det er så. Men jeg så i hvert fald sådan her ud, og jeg lød sådan her i 2001. Men også med de her 80'erne var det mere end de andre konkurser, som bare var med jer. Måske du ikke holder bolden, men så bliver det så far, men alt var fint, skulle jeg godt være flere. Vi bruger alle de fine metoder, gør en ende på jeres sur liv og lægge det ned som bitonoder. Fuck med at se en gang, tag det time. Vi springer som kumper, så som en fiske. Husk at vi kan komme længe til tiden af status, som de viser bolden, de vildes omkring. Fjern jer fint, for at vi tager vores plads. Så sandt som mit navn, gør det nu kan. Vi kan ikke stoppe, hvis vi lader det hele. Tag de andre, fuck af, for vi vil ikke dele. Der er ikke valg, tag med marken, der spænd. Ja. Jeg er vred over mand. Det var galt over at være farlig, og jeg blev optaget i en rapgruppe, der hedder 89 Bar. Så det galt over at være dårlig, og det var fantastisk. Det var hele den her hardcore udtryk, som det for os.